Når du nu er kommet så langt, ved du, hvordan AdWords-annoncering virker. Strukturen på din kampagne er god, men du vil gerne bruge en ekstra dag på at få endnu mere ud af dit AdWords-budget. I dag vil jeg lære dig, hvordan du udnytter displaynetværket, remarketing og udvidet CPC, der enten alle sænker dine udgifter eller øger dit salg. Derudover vil jeg også lære dig, hvordan funktionen eksperimenter fjerner behovet for gætværk, og til sidst vil jeg gennemgå AdWords-editoren, der kan spare dig rigtig mange timers manuelt arbejde på sigt. Vi starter ud med displaynetværket. Displaynetværk giver dig mulighed for at annoncere på en bred vifte af danske hjemmesider. Der er altså tale om hjemmesider, der ikke er ejet af Google. Netværket består af små sider som ønskeseddel.dk, såvel som store anerkendte hjemmesider som Politikken og Jobzonen. En af de store forskelle på displaynetværksannoncer i forhold til de annoncer, der kommer frem på Google, er, at man har mulighed for at bruge billedannoncer. Med displaynetværket kan du altså udvide dine kampagner og nå ud til kunder, som endnu ikke aktivt søger på Google efter dine produkter, men er i gang med at se efter nyheder og informationer på andre hjemmesider, der relaterer sig til din kampagne. Generelt er det en rigtig god idé at teste displaynetværket af selv, men ellers vil jeg sige, at der normalt er 3 situationer, hvor du med fordel kan bruge displaynetværket. Hvis du sælger rejser eller et andet produkt, som kunderne normalt involverer sig i, eller hvis du sælger børnetøj til møder eller lignende produkter, hvor der findes relevante former at målrette dine annoncer imod. Hvis du derimod sælger medicin mod en sygdom, som rammer 1 ud af 1000 børn, vil produktets appeal være for snævert til, at det kan betale sig at bruge displaynetværket. En tredje situation kunne være, hvis du f.eks. solgte alternative løsninger på et kendt problem. Forestil dig, at du sælger en alternativ måde at fjerne mælkebøtter. Hvis du målretter en kampagne mod haveformer, vil du kunne tiltrænge mange interesserede kunder, der er nysgerrige efter at se, hvordan det nye produkt det virker. Med displaynetværket prøver Google at placere dine annoncer på relevante hjemmesider, som er valgt ud fra dine søgeord. Displaynetværket har den fordel, at den når ud til potentielle kunder på forskellige tidspunkter i købscyklusen, lige fra informationssøgningen til købstidspunktet. For at få det mest ud af dine kampagner på displaynetværket, skal du tænke anderledes, end når du annoncerer på Googles søgenetværk. Hvor AdWords-annoncer på Google er genialt til at fange de personer, som allerede aktivt søger efter dit produkt, er AdWords på displaynetværket langt højere grad en form for afbrydelsesmarketing. Du skal overbevise brugerne om, at de skal holde op med det, de gør netop nu, og i stedet klikke sig ind på din annonce. Det er en stor forskel i forhold til søgenetværket, hvor brugeren bare skal vælge din annonce i forhold til at få en løsning på et problem, som de søger besvaret. For at komme godt i gang med at annoncere på displaynetværket, skal du vælge en produktlinje eller service, som du vil annoncere for. Vi går i gang med at oprette en ny kampagne, Kildemoscykler, hvor vi under kampagneindstillinger husker, at der under netværk og enheder kun skal være sat kryds ved displaynetværk, og at der er valgt relevante sider på tværs af hele netværket, da vi til at starte med lader Google automatisk placere annonceren på hjemmesiden, der vælges på baggrund af søgeordene i vores annoncegruppe. Jeg vil senere komme ind på, hvordan du selv kontrollerer, hvilken hjemmeside du annoncerer på. Du skal nu angive, hvor meget du maks vil annoncere for per dag. For eksempel 50 kroner. Til sidst skal du huske at indstille annoncerotation til rotere, så du kan køre en rigtig god AB-split-testing af dine annoncer på displaynetværket. Under frekvensstyring har du også mulighed for at styre, hvor mange gange dine annoncer de skal vises for den samme bruger på displaynetværket. Du kan styre det på alle 3 niveauer, altså enten kampagne, annoncegruppe eller annonceniveau. Her kan du angive det maksimale antal visninger, du vil tillade per dag, uge eller måned for hver enkelt bruger. Jeg vil anbefale, at du bruger den funktion, når du annoncerer på displaynetværket, for at undgå at overeksponere brugerne med dine annoncer. Hvis en bruger ikke har klikket på annoncen de første 25 gange, den blev vist, gør han det nok heller ikke den 26. gang. Og da Google kun bliver betalt per klik, er de ikke interesserede i, at vi spilder deres annonceplads på noget, der ikke giver klik. Nu kan du oprette en annoncegruppe, og her er det vigtigt, at den er opbygget omkring et bestemt tema. Det sikrer, at dine displayannoncer vises på de mest relevante hjemmesider.
Og her skal vi så have lavet den første annonce, ligesom vi kender det fra tidligere. Du bør dog ikke kopiere dine nuværende annoncer, da de sjældent vil passe til displaynetværket. De skal være meget mere iøjnefaldende og udfordrende her. For at få succes skal du jo netop fjerne brugernes opmærksomhed fra hjemmesidens indhold. Men ligesom annoncer på Google er det også meget vigtigt, at du i annoncen gør opmærksom på, hvad brugeren kan forvente, når de klikker på din annonce. Når du skriver annoncer til displaynetværket, er det derfor i meget høj grad vigtigt, at de indeholder en opfordring til handling, som f.eks. få et gratis tilbud, gratis pdf, køb nu, eller andet, som kan tiltrække brugerens opmærksomhed og sortere nogle af de irrelevante klik fra. Det er netop vigtigt, at du fanger brugernes opmærksomhed ved at bruge ord som stop, se her, eller noget, som medtager et super godt tilbud i annoncen. Du skal også vælge en relevant landingsside, der matcher oplysningerne i din annoncetekst. Fremhæver du f.eks. et tilbud, skal du altid føre brugeren til den underside med det specifikke tilbud. Ligesom på Google er det også her en dødssynd at sende brugeren til din forside. Ligesom tidligere er din søgeordsliste vigtig. Den afgør, hvilke hjemmesider dine annoncer de bliver vist på. Her skal du vælge 5-20 tæt relaterede søgeord. Jo tættere forbundet din søgeord det er, jo større er chancen for, at din annonce bliver placeret på relevante hjemmesider. Her skal du ikke tænke på at bruge de forskellige søgeordstyper, da displaynetværket netop ignorerer søgeordstyper og kun bruger din søgeord til at bestemme et tema, som dine annoncer de skal målrettes mod. Din søgeord må derfor også godt være bredere end på søgenetværket. Til sidst skal du vælge et standardbud og displaybud, der viser, hvor meget du maks vil betale for en klik på din annonce. Til at starte med kan du vælge at byde det samme, som du gør på Googles søgenetværk, for senere hen at justere dit bud ud for, hvor effektiv den annoncer de er. Og vi trykker her gem. Afhængig af branche kan du let bruge mange tusind kroner på displaynetværket dagligt. Det er derfor vigtigt, at du sætter et lavt dagligt budget, indtil du har en fornemmelse af, hvor meget et salg det koster dig. Prøv med 1.500 kroner om måneden, svarende til 50 kroner om dagen. Ligesom ved annoncering på Google Søgning, har du også mulighed for at tilføje ekskluderede søgeord. Systemet bruger de negative søgeord til at undgå hjemmesider, der netop indeholder de her udtryk. Hvis du ikke allerede har sat konverteringssporing op på din konto, så vil jeg anbefale, at du gør det nu. Når dine annoncer har kørt i et stykke tid på displaynetværket, bør du gå ind og se, hvor dine annoncer har været vist. Det gør du ved at gå ind under kampagnen og vælge netværk. Her kan du se tal for antal visninger, antal klik og CTR på de administrerede og automatiske placeringer. For at se, hvilke hjemmesider du bliver vist på, klikker du på Vis detaljer, hvorefter du får hele listen. Det er her, du får et godt overblik over, hvordan dine annoncer klarer sig på de forskellige hjemmesider. Og for at se, hvilke undersider på hjemmesiderne dine annoncer bliver vist på, går du ind under Se webadresselisten og se alle. Du skal endelig ikke bekymre dig over, hvis din klikfrekvens på display-hjemmesider er lavere, end hvad du plejer at se på Google. Det er nemlig helt normalt, at klikfrekvensen er lavere på displaynetværket, fordi brugeradfærden på displaysiden er forskellig fra brugeradfærden på Google. Hvis du har en lav fri klikfrekvens på display-hjemmesiderne, er det ikke ensbetydende med, at dine annoncer ikke klarer sig godt. Dit annonceresultat på displaynetværket har ikke nogen indflydelse på kvalitetsresultatet, klikpriserne eller placeringer for din annonce på Googles søgenetværk. Dine annoncer på displaynetværket tildeles også kvalitetsresultater, der påvirker annonceplaceringerne og klikpriserne på displaynetværket. På displaynetværket så udregnes kvalitetsresultatet ud fra annoncerne og søgeordenes relevans for placeringen, samt deres kvalitet af annoncens landingsside. Kvalitetsresultatet beregnes på den måde, uanset om du selv har valgt placeringer eller har en automatisk placering. Mange hjemmesider på displaynetværket viser kun 2-4 annoncer per side.
Og dine placeringer på displaysiderne baseres på 2 faktorer, nemlig kvalitetsresultatet og dit bud. Hvis du synes, at dine annoncer ikke vises ret tit, kan du prøve at forbedre dit kvalitetsresultat ved at forbedre kvaliteten af dine annoncetekster og søgeordslisten, så de passer til et enkelt tema i hver annoncegruppe. Du kan også prøve at justere dine displaybud, så du bedre kan klare dig i konkurrencen. Start med at undersøge, hvilke sider, der har genereret salg. Hvis du normalt kun sælger til 2 ud af 200 besøgende, bør du ekskludere de placeringer, som ikke har skabt et salg efter 50-100 klik. Til gengæld kan det være værd at hæve budene på nogle af de andre placeringer. Det gør du ved at markere hjemmesiden med et flueben og trykke på administreret placering og bud. Her kan du så ændre dit bud. Hvis der er hjemmesider på listen, som ikke er effektive, eller nogen, hvor du ikke ønsker at annoncere på, sletter du dem ved at krydse dem af og klikke på ekskludere placeringer. Har du en fornemmelse af, hvilke hjemmesider dine potentielle kunder de surfer rundt på, kan du målrette din annonce direkte mod dem ved at bruge administreret placeringer. Her går vi først ind under kampagneindstillinger ved netværk og enheder, hvor du vælger vis kun annoncer på sider, der matcher alle de valgte målretningsmetoder. Nu går vi så ind under netværk i din annoncegruppe og vis detaljer for administreret placeringer og klikker på plus annonceplaceringer. Her indtaster du de hjemmesider, du gerne vil annoncere på. Klik på gem for at få den til din annoncegruppe. En rigtig god idé er at bruge placeringsværktøjet, som du finder ud til højre, hvor du ved at søge på et enkelt udtryk eller en webadresse får en liste med de hjemmesider, der er med i displaynetværket. Her kan du også se, hvilke annoncetyper hver hjemmeside de anvender ved at holde musen over ikonet. Du har mulighed for at vælge alle de hjemmesider, du finder relevant ved at sætte et flueben ud for hver og trykke på plus annonceplacering og gem og fortsæt. En anden metode er, at du herude til venstre vælger relevante kategorier, f.eks. biler og køretøjer og cykler og tilbehør, hvor du så får en liste med hjemmesider i din kategori. På displaynetværket der har du mulighed for at køre med administrerede placeringer, hvor du så bliver vist på de her hjemmesider, som du har valgt, og hvis så de hjemmesider også indeholder de søgeord, du har i en annoncegruppe. Du kan også køre dine displayannoncer med administrerede placeringer uden dine søgeord, hvor du så bare bliver vist på alle de her hjemmesider, som du har valgt, ligegyldigt hvad det er for en undersiden, den handler om. Nu er det bare at komme i gang med at eksperimentere med dine annoncetekster og AB-split-testing og finde frem til, hvad der virker bedst for dig på displaynetværket. Der skal frasorteres en del sider for at få en kampagne, der er effektiv, så hold dig ikke tilbage. På displaynetværket er der virkelig en smart funktion, som tidligere var forbeholdt store firmaer, men som nu er tilgængelig for alle. Funktionen hedder remarketing og er en annonceringsmetode, hvor du simpelt og effektivt kan annoncere over for brugere, som tidligere har besøgt din hjemmeside og vist interesse for dit produkt. Remarketing det fungerer ved, at du tagger brugeren med en cookie, når de lander på en udvalgt del af din hjemmeside. Ved hjælp af en kode, som indsættes på ønskede sider, opsamles de besøgende i lister, som bruges til at styre din annoncevisning rundt på displaynetværket. Det er en super måde at målrette dine annoncer til et afgrænset målgruppe, der allerede har vist sin interesse. Værktøjet er specielt værdifuldt, hvis dine kunder er længere med at beslutte sig. I det tilfælde er det vigtigt at forblive i kundernes bevidsthed. For at komme i gang med remarketing skal vi først definere en målgruppe. Det gør vi ved at gå ind under Del bibliotek ude i venstre menu og vælge målgrupper. Her vælger vi så ny målgruppe og remarketingliste. Du giver remarketinglisten et navn. Jeg vælger så Killemodscykler, der er interesseret i at annoncere målrettet efter de besøgende, der har været inde på min underside med Killemodscykler.
Beskrivelsen den er kun til intern brug, så du nemt kan skelne mellem dine forskellige målgrupper. Varigheden af det antal dage, som du beslutter den enkelte besøgende, skal eksponeres over for din annonce. For at bestemme det antal dage for medlemskab af målgruppen, kan du gå ind og vurdere dit produkts salgscyklus. Ved en lang salgscyklus bør du følge din målgruppe i en længere periode. Jeg sætter den til 14 dage, da jeg vurderer, at kunder til mine cykler godt kan gå rundt og afsøge markedet i op til 14 dage, før de køber en cykel. Hvis det fx var køkkener, jeg annoncerede for, vil jeg vælge at sætte varigheden til 180 dage, da købsprocessen er noget længere for køkkener. Og vi trykker gem. Nu har systemet så genereret et stykke kode, som du skal indsætte på hjemmesiden, så vi kan begynde at tagge dine besøgende. Det er vigtigt, at du placerer koden på den rigtige underside, for at det virker efter hensigten. Når det er gjort, skal vi oprette en selvstændig kampagne til displayannoncering og en annoncegruppe med tilhørende annoncer til remarketing, for at bedre kunne optimere på den løbende og se annonceeffektiviteten ved remarketing. Her skal du så huske på min annonceråd, jeg kom med tidligere i videoen om annoncering på displaynetværket. Når du laver remarketing, er der ikke behov for at vælge nogle søgeord til annoncegruppen, da annoncevisning udelukkende styres af den definerede målgruppe, som vi nu lige har lavet. For at få tilknyttet den definerede målgruppe til din nye annoncegruppe, går vi ind under fanen målgrupper, som du tilføjer ved at trykke på pilen i menuen, hvor du vælger målgruppen. Under den her fan trykker vi på tilføj målgrupper. Her skal vi så ind under lister til fornyet markedsføring og vælge den liste, vi lige har lavet, kilometercykler, og derefter tilføjer vi den og gemmer. Nu er den så koblet på annoncegruppen, og den indsatte regel vil nu begynde at indsamle data. Når den har indsamlet minimum 500 brugere, vil den begynde at vise din annonce over for målgruppen. Nu er det bare at vente spændt på de første 500 har besøgt den valgte side, og så følge med i, hvor godt annoncerne de sælger. Da vi definerede en målgruppe, har vi også mulighed for at vælge brugerdefineret kombination. Den kan du bruge, hvis du ønsker at lave en mere specifik målgruppe, som f.eks. besøgende, der har været inde på undersiden med kilometercykler, men ikke har købt noget. For at få defineret den her målgruppe, skal vi først ind og oprette en målgruppetag for dem, der har købt, ved at gå under del bibliotek og målgrupper. Her opretter vi en gruppe, der hedder købt en cykel, der skal vare i 14 dage, og vi gemmer. Her skal du igen huske at indsætte den tilhørende tag på den rette underside for din hjemmeside. Nu skal vi så videre til at lave vores brugerdefinerede kombination ved at vælge ny målgruppe og brugerdefineret kombination. Her laver vi en målgruppe, der hedder besøgt kilometercykler, men ikke købt. Derefter skal vi have defineret, hvilken besøgende, der skal med i gruppen, ved at klikke på vælg målgrupper. Da vi gerne vil bruge en af vores nuværende målgrupper, vælger vi lister til fornyet markedsføring, hvor vores egen målgrupper kommer til at stå. Her tilføjer vi kilometercykler og trykker OK. Vi tilføjer endnu en og vælger nu igen ingen af disse målgrupper. Og vælger målgrupper og lister til fornyet markedsføring. For nu skal vi så vælge listen køb den cykel og trykke OK og gem. Nu har vi fået defineret en målgruppe for de besøgende, som har besøgt undersiden med kilometercykler, men endnu ikke har købt en cykel. Som det allersidste skal vi ind og tildele målgruppen til din annoncegruppe, du vil anvende. Det gør du ved at gå ind på annoncegruppen og vælge målgrupper. Her skal du ligesom sidst trykke på tilføj målgrupper og vælge liste til fornyet markedsføring, hvor du så kan tilføje besøgt kilometercykler, men ikke købt, og derefter trykke tilføj og gem. Det er altid spændende at følge med i, hvor godt annoncerne i remarketing de sælger. En måde at fokusere mere på salg i din annoncering og budstrategi er udvidet CPC.
Udvidet CPC er en funktion, som du kan bruge sammen med dit max CPC-bud. Funktionen hæver og sænker automatisk dit max CPC-bud for at få flere salg. Hvis Google vurderer, at en bestemt søgning er mere sandsynlig for at konvertere end gennemsnitssøgningen på det pågældende søgeord, vil det hæve dit max CPC-bud. Hvis det omvendt vurderes, at et bestemt klik har en relativt lav chance for at føre til en konvertering, vil det sænke budet for at reducere udgifterne til et potentielt klik fra det pågældende søgeord. Udvidet CPC kan hæve din max CPC-grænse med op til hele 30%. Udvidet CPC har derimod ikke en nedre grænse for, hvor meget det kan reducere dit maksimum CPC-bud. Google justerer dine klikpriser op og ned på baggrund af din konverteringshistorik, og for at kunne udnytte det her udvidet CPC, skal du derfor have konverteringssporing på din hjemmeside. Det er Googles mål, at udvidet CPC skal have en positiv eller neutral indvirkning på din kampagnes konverteringssalg. Systemet er lidt mangelfuldt forklaret fra Googles side, for hvad er det egentlig, som de måler på, som kan bruges til at lave en bedre vurdering, end vi selv kan? Jeg har endnu ikke set en positiv effekt ved at anvende udvidet CPC, men da Google ofte anbefaler, at deres annoncører anvender den her funktion, har det fået en plads i den her video. Du aktiverer udvidet CPC under kampagneindstillinger og afsnittet med budgivning og budget, hvor du markerer firkanten ud for udvidet CPC. For at få det mest ud af din AdWords-annoncering, er det vigtigt, at du løbende optimerer dine kampagner. Har du en stor konto med mange annoncer og søgeord, kan du hurtigt blive tidskrævende og en stor mundfuld. Når du optimerer AdWords, sker det ud fra nogle kriterier, og ved at lave en liste over de kriterier, kan en del af arbejdet nemt automatiseres via funktioner i AdWords-systemet. De automatiserede regler på din AdWords-konto anvendes til at foretage ændringer i et bud, et budget eller en status, der udløses på bestemte tidspunkter. Jeg vil gennemgå et eksempel med oprettelse af en automatisk regel i en kampagne, der skal pause søgeord med over 100 visninger, en klikfrekvens på under 1% og ingen konverteringer. Vi går til fanens søgeord i den aktuelle kampagne. I menuen Automatisering har du flere muligheder for at sætte automatiske regler for din kampagne, annoncer, annoncegrupper og søgeord. For at sætte min regel op, skal vi ind under Sæt søgeord på pause. Vi vælger alle søgeord og begynder at tilføje kravene, som er visninger, der er over eller er lige med 100. Vi tilføjer endnu en, der også gerne vil have en CTR, der er under 1%. Og tilføjer endnu en, der konverteringer er lige med 0. Her er det så vigtigt, at du allerede har sat konverteringssporing op, for at kunne vælge den her mulighed. Angiv herefter, at reglen skal udføres hver måned kl. 12 ved hjælp af data fra seneste 30 dage. Vælg, at du også gerne vil følge med i ændringer ved at modtage en e-mail, hver gang reglen den kører, da det vigtigt stadig at følge med i, hvad der sker på kontoen. Klik på Gem for at oprette din regel. Her har jeg fremhævet 4 regler, som du nemt kan anvende til at automatisere en del af din løbende AdWords-optimering. Du kan fx køre regler, som hæver eller sænker dit bud, hvor målet er at holde dine annoncer synlige på første side. Grunden til det også er en god idé at køre en regel, som sænker dit bud, hvis annoncen har den første annonceplacering, er fordi der kan være stor prisforskel på at have den første annonceposition og den næste position, så vi sænker prisen for at få råd til endnu flere kliks. Du kan også lave en anden regel, hvor du omvendt hæver søgeordsbuddet for at komme op på første side, og hvor du så har sat en makspris på 4 kroner. Vi ved, at kvalitetsresultatet bliver påvirket negativt af en lav CTR. Derfor kan det være godt med en regel, som automatisk pauser søgeord med en CTR på f.eks. under 2%. Der er langt flere muligheder, og hvordan du vælger at bruge funktionen er op til dig. Når du udfører den løbende optimering af kontoen, er det også meget relevant at følge med i, hvordan kontoen den udvikler sig. Hvis du går ind under dimensioner
og forvis tidspunktet til ugentligt, får du tal for udviklingen i de forskellige parametre. Hvis du ikke ser den fulde periode, kan du let vælge det op i højre hjørne for at få hele udviklingen med. Her kan du nemlig danne dig et rigtig godt overblik over hele den aktive periode. En anden nyttig funktion er, at du også kan se, hvilket land eller hvilken by dine annoncer de bliver vist i, ved bare at vælge geografisk oppe i vis. Den er specielt interessant, hvis du har en kampagne, der kører i flere lande. Når du arbejder med at forbedre din AdWords-annoncering, kan det være svært at vide, om det er de rigtige beslutninger, du træffer, når du f.eks. sænker til klikpriserne 10% eller tilføjer en ny søgeordstype. For det kan være svært at vide, hvad der har betydning for din annonceeffektivitet. Funktionen eksperiment, som du finder under kampagneindstilling, er med til at give dig et sikret beslutningsgrundlag, da den minimerer usikkerheden i forhold til de ændringer, du laver på din konto. Under eksperiment kan du eksperimentere med forskellige ændringer, som ikke får indflydelse på din kontostatistik. Og er du ikke nysgerrig efter at vide, hvad der sker med dit kampagneudbytte, hvis du f.eks. laver ændringer i din søgeord eller max CPC? Du kan lave mange interessante eksperimenter. Jeg har lavet en liste med forskellige eksperimenter, som du kan lave på dine kampagner. Et eksperiment kører sideløbende med en kontrolgruppe, som er den nuværende situation. Du kan løbende følge med i, hvordan eksperimentet klarer sig, og hvis du efter nogen tid gerne vil gennemføre dit eksperiment, kan du meget nemt få det aktiveret. Og omvendt, hvis det ikke eksperimentet var vellykket, kan du også meget nemt stoppe det og vende tilbage til den oprindelige situation. Du kan lave mange andre eksperimenter på dine kampagner og helt ned på søgeordsniveau, men du kan dog kun køre et eksperiment per kampagne ad gangen. Du bør køre et eksperiment i mindst en uge. Den mest optimale testperiode er dog på 3-4 uger, da dit eksperiment dermed bygger på mere trafik, og et større datagrundlag vil altid give dig et sikrere grundlag at tage din beslutning på. Lad os se nærmere på, hvordan vi gør det i praksis. Vi skal nu opsætte 3 forskellige eksperimenter, hvor vi tester en ændring i søgeordstyper, klikpriser og nye søgeord. Vi starter med at vælge den kampagne, hvor eksperimentet skal køre i og gå derefter ind i indstillinger. Helt nede i bunden finder du eksperiment, hvor du angiver indstillinger for eksperimentet. Først skal vi vælge navn på eksperimentet, som beskriver det, vi tester. Her vil vi starte et eksperiment, der tester ændringer i klikpriser, så vi skriver ændring i CPC. Det næste er fordelingen mellem kontrol og eksperiment, hvor der er mange forskellige fordelinger at vælge mellem. For at få hurtige resultater kan du vælge en 50-50 fordeling. Eksperimentdelen bliver på baggrund af den fordeling aktiv 50% af gangen, der bliver lavet en søgning på Google, der viser dine annoncer. Du skal være klar over, at hvis du kører et eksperiment med en fordeling på andet end 50-50, kan de data, dit eksperiment opsamler, ikke sammenlignes direkte en til en. Derfor anbefaler jeg, at du kører med 50-50 fordelingen, medmindre du er parat til selv at foretage beregningerne for at finde frem til den procentmæssige ændring, for at kunne sammenligne tallene for kontrol- og eksperimentgruppen. Den sidste indstilling er at vælge en periode for eksperimentet, hvor du kan vælge selv at starte det manuelt, som vi gør i dag. Nu er indstillingen lavet for eksperimentet, men vi har stadig ikke lavet selve eksperimentet. Vi går derfor ind på de søgeord, som vi vil eksperimentere med. Her sørger vi først for, at eksperimentsegmentvisningen er slået til ved at gå ind under fanden segmenter og vælge eksperiment. Nu bliver søgeordene vist med kontrol- og eksperimentrækker. Næste step er at vælge de søgeord, vi vil teste, og jeg synes, vi skal vælge dem alle sammen. Så vi klikker på redigere for at redigere søgeordene samlet. Her kan vi så angive en budændring på 10% i eksperimentrækken i kolonnen max CPC. Det angives som procent, for hvis du undervejs i eksperimentet ændrer kontrolgruppens klikpriser, vil eksperimentet bare justere de samme priser med den procentsats, vi har angivet. Vi kan nemt kopiere tallet til de andre søgeord ved at trykke på ikonet lige ved siden af.
Vi trykker gem, og vi har nu opsat en eksperimentgruppe med nye søgeordsbud. Det sidste er nu at starte eksperimentet ved at gå ind under indstillinger, og helt nede i bunden tryk på start kørsel af eksperiment. Nu begynder eksperimentet at indsamle data, og det bliver spændende at se, hvad du får af resultater om 3-4 uger, hvor du skal se på, hvor effektivt eksperimentet har været. En anden test, som jeg også gerne vil gennemgå med dig, er et eksperiment, hvor vi tester forskellen på at brede søgeord og modificeret brede søgeord. Vi starter igen med at vælge en kampagne og går ind under indstillinger. Her vælger vi helt nede i bunden et navn, fordeling og start- og slutdato. Når vi har gjort det, vælger vi en annoncegruppe til eksperimentet og går ind under søgeord. Da vi vil sammenligne effektiviteten af at bruge brede søgeord i forhold til modificerede søgeord, skal vi markere de brede søgeord og skifte status til et kontrolelement. Og nu går vi så ind og tilføjer de brede søgeord med en modifikator ved at trykke på tilføj søgeord og skriv søgeordene ind i feltet med et plus foran. For at fortælle systemet, at det er din eksperimentgruppe, skal du huske at afkrydse tilføj som søgeord, der kun er et eksperiment, og derefter tryk gem. Nu mangler vi kun at aktivere dit eksperiment ind under kampagneindstillinger, hvor du nede i bunden vælger start kørsel af eksperiment. Det sidste eksperiment går ud på at teste, hvad der sker, når vi tilføjer nye søgeord til en eksisterende søgeordsliste. Vi tilføjer de nye søgeord i annoncegruppen. Husk at krydse af, at det er tilføj som søgeord, der kun er et eksperiment, og derefter tryk gem. Når du ser på de oprindelige søgeord, har din status, der hedder kontrol og eksperiment. Det betyder, at din oprindelige søgeordsliste vil blive testet op imod din oprindelige søgeordsliste plus de nye søgeord. På den måde vil du kunne se, om din annoncegruppe med den nye udvidede søgeordsliste skaber mere trafik end den oprindelige søgeordsliste. Selvom eksperimentet automatisk stopper den dag, du har valgt, kan du stadig stoppe den til enhver tid ved at gå ind under indstillinger og helt ned i bunden tryk på stop afvikling af eksperiment. Når dit eksperiment er kørt i 3-4 uger, er det tid til at evaluere resultaterne. Nu bliver det interessant, for hvordan har dit eksperiment klaret sig? Du ser tallene fra eksperimentet ved at gå ind under de søgeord, der er eksperimenteret med, og under fandens segment vælger eksperiment for at få tallene frem. Udover de forskellige tal er det også vigtigt at vurdere, hvor brugbart dit eksperiment er. Det gør du ved at undersøge de forskellige indikatorer af statistiske signifikant. Det vil hjælpe dig til at forstå, hvorvidt tallene de er opnået tilfældigt. En grå op- og nedgående pil, den viser, at en værdi ikke er ændret med en statistisk signifikant mængde, og ændringen skyldes eventuelt støj, som Google kalder det. En opadgående pil viser, at værdien er øget med en statistisk signifikant mængde, så hvis du vælger at anvende dit eksperimentændringer, vil du kunne forvente, at den værdi også vil stige. Og det omvendte gælder naturligvis ved en nedadgående pil. Pilen har 3 trininddelinger, der viser, hvor sikker du kan være på, at dine resultater skyldes dine eksperimentændringer frem for tilfældigheder. En enkelt pil, der peger op eller ned, angiver en sandsynlighed på 95% for, at dine testdata er pålidelige. Sagt på en anden måde, så viser den, at hvis du anvender ændringerne i din kampagne, vil der kun være 5% risiko for, at værdien ikke bevæger sig i den angivne retning. 2 pile, der peger opad eller ned, angiver en sandsynlighed på 99% for, at værdien er pålidelig.
Her vil det så kun være 1% risiko for, at værdien ikke bevæger sig i den angivne retning, hvis du anvender ændringerne. 3 pile angiver en sandsynlighed på 99,9%, så det betyder i praksis, at du kan føle dig helt sikker på, at de tal, du har set for eksperimentet, også bliver realiseret, hvis du anvender dem efterfølgende. På den måde vil du kunne se, hvor effektivt dit eksperiment og din kontrolgruppe har været, og hvor pålideligt dit registrerede forskel er. Hvis du kun har en enkelt pil ud for dine eksperimenter, bør du lade dit eksperiment køre lidt længere tid for at indsamle mere data, så testen bliver mere pålidelig. Når du skal beslutte, om du vil anvende eksperimentet i din annoncering, eller om du vil slette det, går du ind under kampagneindstillinger og helt ned i bunden, hvor du trykker på henholdsvis anvend, køre ændringer fuldt ud eller slet, fjern ændringer. Optimering af din AdWords-annoncering kan blive super nem og overskuelig med AdWords Editor. AdWords Editor det er et program, du kan downloade gratis på Google. Programmet det giver dig rigtig gode muligheder for at optimere og administrere din AdWords-konto, hvor den grundlæggende proces er meget enkel. Download din konto, foretag dine ændringer og upload så dine ændringer, når de er gennemført. AdWords-editoren bruges offline på din computer til at oprette og redigere i dine kampagner. Det er et super program, som er med til at spare tid, når du opretter og optimerer dine kampagner. Med det program kan du nemlig via Excel meget nemt oprette flere hundrede søgeord i forskellige søgeordstyper på én gang, eller hurtigt tilføje en helt ny kampagnestruktur. Programmet det har flere fordele. For først så kan du massetilføjelse af søgeord, som er genialt, når du skal oprette en ny annoncegruppe. For så kan du meget nemt via Excel importere alle søgeordene på én gang. Du kan også meget nemt skabe en ny kampagnestruktur, hvor du ligesom med søgeordene via Excel meget hurtigt kan lave en ny struktur. Du får også en meget nem flytning af søgeord, annoncegrupper og kampagner, hvor du blot markerer det, du skal flytte, og vælger klip, hvorefter du sætter ind det nye sted. Det handler bare om at komme i gang med at bruge AdWords Editoren, og da det er meget brugervenligt, kommer du hurtigt til at lære de funktioner at kende, som du har brug for. Lad os tage en hurtig gennemgang. Du starter med at gå ind under filer og åbne konto og tilføje konto, hvor du lige skal logge ind for at få adgang til det, du har liggende online på Google AdWords. Så vælger du en konto og trykker åben, og du downloader nu din AdWords-konto. Ligeledes kan du downloade kampagnestatistik for en periode, når du skal optimere din AdWords. Editoren den giver dig mulighed for at sidde offline og optimere dine kampagner ved f.eks. at justere klikpriser, pause dårlige søgeord og skrive nye annoncer. Jeg foretrækker at bruge AdWords-editoren, når jeg skal tilføje nye søgeord, når jeg laver ny kampagnestruktur og optimeringen, hvor jeg arbejder i Excel og derefter eksporterer det til AdWords-editoren. Jeg vil nu vise, hvor nemt du opretter en ny kampagne og annoncegruppe, så du kan se, hvor let du tilføjer flere hundrede søgeord til en annoncegruppe. Du tilføjer en CPC-kampagne og vælger et navn, Kilomotorcykler. Og herefter kun Google-søgning, for ikke at blande de to forskellige annonceringsformer sammen. Dit daglige budget sætter vi til f.eks. 50 kroner. Du skal selv ind og vurdere, hvor meget du gerne vil bruge på den daglige annoncering. Under displaynetværk vælger vi ingen, da vi ikke vil annoncere på displaynetværket i den her kampagne. Nedenunder kan vi oprette den første annoncegruppe, f.eks. pigecykler, og vi sætter en max CPC på 4 kroner, og vi trykker opret annoncegrupper og går til søgeord. For at kunne tilføje flere søgeord ad gangen vælger vi foretage flere ændringer og tilføje opdatere flere søgeord. Her er der så plads til alle søgeordene, og hvis du trykker på plus, kommer der nogle overskrifter frem, der definerer, hvad vi skal skrive i vinduet. Og nu er det så tid til at anvende et Excel-ark, så du nemt kan tilføje mange i vinduet. Åbn Excel-arket, hvor du opstiller alle dine søgeord i kolonne A.
I kolonne B skriver du søgeordstyperne broad, eksakt eller frase. Du skal nemlig huske at bruge de engelske ord for de 3 søgeordstyper, for at editoren den forstår det. Hvis du gerne vil bruge modificeret brede søgeord, sætter du et kryds foran søgeordet og sætter søgeordstypen til broad. Du kan få uddybet forklaring på den her søgeordstype i den første videokursus. I næste kolonne indtaster du max klikpris, og i kolonne D indsætter du søgeordets destinations-URL. Når du har listet alle dine søgeord, kan du hurtigt gøre sådan, at dine søgeord fremgår 3 gange, så du kan bruge alle 3 søgeordstyper, for netop at øge din rækkevidde på Google, så du får flere visninger og klik, end hvis du f.eks. kun brugte eksakt søgeordstypen. Når det er gjort, kopierer du det hele ind i editoren her og trykker på næste. Start behandling, hvor søgeren så bliver tilføjet. Og hvis der er dobbeltforekomster af nogle af søgeordene, vil det også fremkomme i det her vindue, hvor de automatisk sorteres fra. Klik nu på Afslut og gennemse ændringer. Du kan nu se dine søgeord, hvor du så skal trykke på Bevar foreslåede ændringer, hvis du er tilfreds med det. På samme måde kan du også tilføje nye annoncegrupper via Excel, hvilket kan være en fordel, hvis du er ved at opsætte en stor kampagne. Du kan også hurtigt opsætte flere annoncegrupper, da du kun skal oplyse navnet og din maks klikpris for hver annoncegruppe. Du kan også oprette en af gangen ved hjælp af tilføje annoncegruppe, men det bliver for tidskrævende, hvis du har flere annoncegrupper, der skal oprettes. Når du har lavet alle de ændringer, du ønsker, er det tid til at uploade dem ved at trykke på Send ændringer i den øverste menu og tryk Overfør. Nu er dine ændringer aktiveret, og du kan se dem online på din AdWords-konto. I AdWords-editoren har du mulighed for at eksportere hele kontoen, valgte kampagner eller aktuelle visninger til et Excel-ark, hvor du kan arbejde med dine data, som du hurtigt finder under filer og eksportere regneark. Næste gang du benytter editoren, er det enormt vigtigt, at du husker at trykke på Hent seneste ændringer, før du begynder at arbejde. Det skal gøres, for at du ikke mister de ændringer, du sidst har lavet online. En funktion, som er god at køre, efter du har tilføjet nye søgeord, er en undersøgelse af dobbelt forekomster af søgeord på tværs af dine annoncegrupper og kampagner. Problemet ved at have søgeord med samme søgeordstype til at fremgå flere gange i dine annoncegrupper og kampagner, er, at de vil konkurrere mod hinanden og hermed presse din klikpriser op på søgeordet. Den funktion finder du inde i editoren under værktøjer i topmenuen, hvor du trykker på Find identiske søgeord. Ude til venstre er alle de kampagner, som du har valgt som undersøgelsesområde, og det er helt fint at tage hele kampagnen. Til højre skal du vælge nogle indstillinger for din undersøgelse. Ordrækkefølgen den skal fx være bestemt, da det kun er 100% identiske søgeord, vi er interesseret i at finde. Og så skal søgeordene have den samme søgeordstype, for at vi kategoriserer det som identiske søgeord. Vi er også interesseret i at undersøge det på tværs af de valgte kampagner. Vi vil dog ikke undersøge blandt de slettede og pausede søgeord. Vi trykker nu på Find identisk søgeord. Hvis du har nogle identiske søgeord, vil det nu fremgå af den her liste. Hvis det er tilfældet, bør du slette de her dobbelte søgeord, så de kun fremgår én gang. Og det kan du let gøre ved at gå ind under den annoncegruppe, de skal slettes fra, markere dem alle og trykke på slet. Nu er vi ved slutningen af 3. video. Du blev introduceret for alle funktionerne i AdWords-universet, og du har fået en forklaring af hvorfor og hvordan de bruges. Du har derfor nu alle forudsætninger for selv succesfuldt at styre din AdWords-kampagner. Jeg vil meget gerne høre din mening om kurset, og hvis du har nogle spørgsmål, skal du endelig kontakte mig. Du må have god fornøjelse og held og lykke med din fortsatte annoncering.